Så hjem igen. Jeg er lige slentret ned til Lidl. Min internetforbindelse er 30-40 gange langsommere end normalt, så det kommer først i nat eller i morgen, det her. Er kun 9:45. Normalt tager det under 10 minutter. Tager under 10 minutter at uploade sådan en video på 3-4 gigabyte, det tager altså 5-6 timer nu. Så har min mor på madskole og lavet mad på 5 i eftermiddag, og så den uploader stadig. Det er mange 5 timer siden, altså. Jeg fik fat i to friskbakgrupper. Jeg tror, jeg er nødt til at dele videoen op. Jeg må dele videoen op i en Lidl og Netto Haul. Så må jeg lave en video, hvor jeg pakker rugbrød ned i fryserne. Så det er iskoldt derude. Lad os få noget tøj ind. Så jeg vil bare se nu. Hvis jeg kan få lov til. Klokken er altså snart 11. Helt 11. Så jeg er jo en ældre mand på 60. Jeg skal jo lave video fra 9 morgen til 12 midnat hver dag. Jeg skal jo lave 10-20 videoer hver dag. Men jeg bliver nødt til at gøre det, når jeg føler for det, for eksempel i dag. I dag har jeg været lidt sådan småmanisk, men videoerne er jo ikke offentlige nu. Der er 10 videoer, der uploader, plus mange af de to. Nej, når jeg har sådan en småmanisk dag, hvor jeg bare tonser derudad og laver videoer, så er det meget godt, fordi så kommer der jo noget video ofte. Når den gang er uploadet, så ligger der jo der på YouTube-kanalen. Så med min fryser også proppet, der er så ikke så meget plads, så jeg skal ikke gå ned og købe 5 rugbrød eller sådan noget. Og med overhovedet plads til to, men det er så 2 små rugbrød. Men der er så billige med de står i Netto, 10 kroner stykket, det kunne jeg altså ikke sige nej tak til. Så de der ananas sodavand, jeg godt kan lide. Så jeg begynder at købe ikke så mange af dem. Selvfølgelig en cola. Og så alt det der brød, men så meget spiser jeg så heller ikke. Der er brød til en hel uge her. Så jeg bliver nødt til at købe det, når det er der. Det er ikke hver aften, der brød. Så tænk på, at det skal ned i nogle fryseposer, det her. Du skal også lige spise noget af det. Du skal også de der tre fryser. Så er der sådan nogle sukkerfri. Det er meget billigere at gøre det i Netto. De køb koster lige 12 kroner. Køb så i stedet for de der poser til 40 kroner lille. Så lad os smide den op der. Og de der med dister skal være for de fryser. Så jeg har jo sådan dyr her igen her. Vi løb derinde. Der er ikke sådan rigtig plads til noget. Så med de der medisterpølse bliver nødt til at have ned i. Det kan være, at vi lige kan lægge den her. Kan jeg så lige være måske 3 af dem her.
Så vi har egentlig en frisk ind i køleskab. Den er også fint nok i morgen. Så ligger en bakke løbestøj og register pølse på gulvet her. Lad os putte den her i køleskab. Så de kan ikke ligge der, men så kan de tre kan ligge der. Skal jeg have de der to medister i fryseren helst, ellers så skal jeg have medisterpuls i morgen. Så det er de der pizzabakker, der fylder. Så lad os lige prøve igen. De tre vitte lidt hernede. Så er de nok godt, og så kan der også lige lægge lidt robrød senere. Så. Den her skuffe er stykker, kan ikke rigtig åbne den her. Den er helt proppet her. Så tænkte jeg nok. Men så er der altså ikke plads til det robrød. Så vil vi smide sodavand i køleskabet. Det er også blevet hele bukket, men det er sådan noget friskbar grupper. Så det er næsten for små skiver. Så lad os lave sådan nogle med fire i. Eller seks, det er næsten for små. Det skal ikke være de der lille grupper her. Så må det godt holde sig et par dage, så må jeg så spise en masse robrød. Så må lige få proppet det her ned. Jeg skal ikke være det her robot. De har nogen, der er større. De er så simpelthen for små. Det er for små skiverne. Så det er billigt nok. Det er 9,5 kroner halv pris. Det er jo super billigt. Jeg vil se, at vi kan lige proppe de her fire poser ned. Lige lidt rundt omkring. Der er nogle steder. Så skal der altså heller ikke være mere. Der kan være noget. Lad os prøve at pakke. Nu er vi så gået i gang. Det er sådan lige minutter. Vi har lige 4 minutter. Så er der sådan nogle endeskiver der. Du lige tager dem fra. Små endeskiver, de er fine nok, når de smager friske. Så vi kan få dem ned et andet sted. Fire, fem skiver i hver her. Så må jeg ikke købe mere nu, fordi nu er der ikke, der kan ikke være så meget som en lille bolle nede i pulsen. Så det er sagtens holdt sig et par dage. Så de ser, vi kan få de to pakker ned her et eller andet sted.
Måske lægger en mere op. I den øverste skuffe. Nå, lad os lige lave en mere. 1, 4, 5. Så resten der kan vi bare bruge i køleskabet. Og der er sådan små mini-robot til 19 kroner. Det er fint nok, fordi så kan man så købe sådan et hver tredje dag eller så. Hvis man er enlig. Så vil jeg altså skubbe de for små de skiver her. Så lad os putte resten ned i den her. Kan lige spise noget af det med det eller andet på, noget ost eller så. Næsten gemte til i aften. Lad os så putte den i køleskabet. Så der er nogle gode sukkerfri bolser her. Næsten tæt to af dem. Så med min internetforbindelse er 30-40 gange langsommere normalt, så vi kan få den ned som en lille smule. Nej, det er lidt mere der. Nu ligger den enkelt længe, og få den mere ned. Så. Så er der altså ikke plads. Du lige kunne slæse. Lad os så komme i seng. Men det kommer først i nat, eller det kommer i morgen, altså. Esther, det der billige toiletpapir, 20 ruller for 69 kroner, jeg gad så ikke slæbe det hjem nu. Så klokken er 10:30. Så lad os komme i seng.